Hej og velkommen til den her unboxing video. Velkommen tilbage til endnu en unboxing video. Vi har valgt at unboxe denne her. Den hedder Lumis, eller Pomsies Lumis. Det skulle være sådan en, der kunne skifte til hvilken som helst farve, og den spiller musik, når man gør det. Prøv at man skal trykke på den. Så når man sådan sætter den oven på sit tøj for eksempel, eller sin sko, så skulle den kunne blive nøjagtig den farve, som du rører ved. Det er lidt smart. Så tager jeg lige min saks her. Og begynder lige at klippe op, så du kan åbne den hele. Jeg fik det her på. Må se. Nå ja, det var forskelligt her. Den hedder... det ved jeg ikke. Den hedder Sparkle Rush. Der var bare tre forskellige. Det var jeg ikke klar over. Prøv at se, om du kan få den ud. Mor. Du må gå til at åbne kassen, skat. Mor. Er min hukke, hvor kan jeg have 10 gaver? Vil du gerne have 10 gaver? Ja, er min hukke. Ja. Ja, det er sådan en brusevisning, og der er en kamp med. Skal jeg tage kampen ud, hvis du tager den der ud? Der er din kamp. Skal jeg hjælpe dig? Ja. Jeg har også dig. Det ved jeg ikke, skal. Man skal have det så til din skov, tror jeg. Den sidder også godt fast. Den er sat fast med sådan nogle straps her. Ja, der er batterier i her. Okay. Det er der, ellers så ville den ikke kunne gøre det, den gør. Nej. Hvis der ikke var batterier i. Kan vi lige se her, om vi kan få det. Ja. Det. Kan man tænke mig den her? Og prøv at se, så tror jeg. Skal vi prøve? Prøv at det. Se, nu den lille her. Skal vi tage det lille af her? Så tror jeg, man skal sætte den på der. Det så bliver den anden farve nu. Ej, hvor sejt. Nå, men tusind tak, fordi I så med på den her video her. Den er sjov, den tror jeg helt klart, at vi kommer til at få masser af sjov blade med. Er det ikke rigtigt, Hailey? Den kan man ikke hive af. Den sidder fast. Kan I sige tak, fordi I så med? Tak, fordi I så med. Vi ses næste gang. Hej, hej.